Jeg er simpelthen så spændt på, hvad det er for juledyr, jeg nu skal opleve. Det kan jeg godt forstå, Peter. Nej, det er simpelthen løgn. Har I en bankboks i zoologisk have? Nej, det er vores rådyrfryser. What? Ja, det er vores fryser, vi har herinde. Nej. Har du lyst til at kigge? Ja, det tror jeg, vi lige åbne en gang. Det er godt nok et vildt sted, det her. Det er vores rådyrfryser, det her, Peter. Og det er simpelthen her, vi har det kød, som vi bruger til vores rådyr. Løver, tiger osv. Så det, der hænger over os lige nu, det er hestekød. Og det er sådan, at hvis man som privatperson har en hest, der skal aflives, så kan man simpelthen vælge at ringe til os og donere den til os. Så aflever vi den for folk, og så bruger vi så kød som foder efterfølgende. Okay. Og det er også sådan, at hvis der for eksempel bliver påkørt en kronhjort, for eksempel, så kommer folk nogle gange med det til os også, så vi også kan bruge det som foder. Det er jo genbrug. Det er nemlig genbrug. Det er helt fantastisk. Det er virkelig bæredygtigt. Også i bæredygtighedens ånd, så er det også sådan, at har vi nogle af vores egne dyr her i haven, altså nogle af vores egne planteædere, der skal aflives, så bruger vi også dem som foder. Hvis nu vi har en giraf, der for eksempel har en dårlig ben, vi ikke kan fikse, og den skal aflives, jamen så bliver den også brugt som foder, i stedet for at smide den ud. Selvfølgelig. Det er Katrine. Ja. Peter, jeg tager lige den her. Katrine, du kom til at lukke døren. Hallo? Katrine, åbn lige. Du kom til at lukke døren. Katrine, åbn op.